Den sætter vi også musik på. Nej, jeg slukker bare på lyden. Så vi kan sagtens snakke lige nu. Ja. Hvad var det, du sagde, jeg skulle sige? Så siger du bare, here's our classroom. Here's our classroom. Nej, here's our classroom. Here's our classroom. Ja, du sagde så godt nok lige her, røv, klasseværelse. Here's our classroom. Godt. Og så filmer du mig. But we can't go in because the 9th graders are having their exams right now.